alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til Cassiopeia UHC sæson 4. Okay, og denne sæson af Cassiopeia UHC, der har vi 7 hold. Og I kan se holdene her, vi har hold 1 med Mathias, Kongsi og Quack. Hold 2 med Jens og Judex og Grip. Hold 3 med Jul, Topper og Bisse. Nice nok. 4 med mig, Per, Benjamin, altså jeg er Per, Benjamin og Jude. Hold 5 med Joshua, Fossi og ham der danskeren. Hold 6 med Slice, The Mission og Spirit. Yeah. Og hold 7 med Anden, Beak og Doggy. Yeah. Og, og som I også kunne se, så er det ikke alle dem her, der er Cassiopeia medlemmer. Og så har vi jo de her gæster, som ham der danskeren, Joshua, Anden, Slice, The Mission og Jude og Quack. Er der nogen, jeg mangler? Anden. Ham har jeg sagt. Du må meget gerne sige navn igen. Slice. Nå. Ej, skal du ikke ind og lave intro? Ja, præcis. Mappet, det er 2000 gange 2000. Og så er der selvfølgelig en world border på. Og man må godt tage til nether. Og det regner jeg det med, at nogen gør. Så vi kan nok dem. Nå. Regen, potions og strength 2 potions, de er ikke tilladt. Og portal trapping er heller ikke tilladt. Altså for eksempel med, at man sætter lava foran portalen. Okay. Friendly fire er på hele tiden. Altså også selvom at i den første episode, så er der gentleman's agreement med, at vi ikke dræber hinanden. Derfor kan teammates stadig slå hinanden. Strip mining er ikke tilladt, men så i stedet for, så gør vi sådan, at man kan grave ned, altså staircase, altså lave en trappe ned til for eksempel lag 4. Eller hvad det nu er. Og hvis man ikke kan høre nogen caves, eller ja, finde en grotte eller et eller andet, så må man jo gå op igen på lag 30, og så kan man forsøge sig med en anden vej, eller gå helt op og finde en ny cave. Er der flere spørgsmål? Jeg tror, jeg husker det hele. Det har du vist også. Det lyder rigtigt. Det gør det. Okay. Okay. Jeg skal konfirmeres nu. Ses. Hej. Jeg tror bare, vi hopper ud i vores separate rum, og så er vi egentlig meget klar til at begynde. Yes. Held og lykke alle sammen. Held og lykke. Held og lykke. User left your channel. Det virker. Det virker faktisk. Mm-hmm. Okay guys, vi er i gang. Okay. Der er ikke nogen, der mister liv, det er godt. Okay. Okay, drenge, så er vi i gang. Vi starter. Vi er i gang. Okay, vi er i gang. Bare skaffe noget træ. Og ja, og der er ikke et dårligt sted på. For Gipman. Jeg har skaffet. Nej, der er ikke achievements på. Det er godt, så bliver chatten ikke spammet. Ja. Goodie. Det har jeg nemlig. Det har vi nemlig stadig fra, ikke også Judex? Ja, det... Det er også rart. Hvor meget træ skal vi bruge, guys? Det ved jeg ikke, altså, men vi spawner i hvert fald tæt på en masse grise, så det er rimelig godt. Okay, men altså, det er jo birds, det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Nej, det ved jeg godt. Vi kan bruge det til at lave pinden, så vi skal i hvert fald videre. Vi skal have det grise der i hvert fald. Ja. Er der nogen, der kan lave et crafting table? Ja, der er et herovre. Jeg har også lavet et. Vi kan lige så godt have et hver næsten. Jeg laver... Jo, det kan vi sagtens. Ja. Jeg laver bare pinden. Nej. Der er noget sugarcane ud i vandet også. Tag det. Ja, jeg har set den. Ja. Eller bare slap hele dag. Der er 20 minutter til, vi behøver at blive gange. Der er god tid. Jamen, vi skal helst sådan under jorden med noget godt. Vi skal under jorden om natten. Ja, præcis. Ja. Og der skal vi helst have mad med ned og sådan noget. Ja. Mm. Så jeg starter bare med at slagte en masse grise. Men det er svært, at de har kræftet. Der er masser. Der er også får. Der er masser af grise og får lige. Ja, der er også mad for får. Der er mistet liv. Jeg har mistet liv. Det har Beak. Wow. Beak har mistet et halvt liv. Ja. Ikke en Beak. GG Beak. Flot bliver Beak. Best USA ever. Husk, I skal heller ikke sprinte. Det... Ja. Nå ja, det er en god idé at lade være med. Ja. Jeg laver lige en båd, og smutter jeg hen til... Okay, der er i hvert fald ikke noget problem med mad, fordi jeg har lavet 18 Jeg har 6 pork-chop. Vi kan godt sprinte lidt rundt. Man skal bare huske at spise. Ja. Vi skal helst tage en furnace.
til, altså vi skal helst ikke spise det, før det sådan er stegt. Og han er rendt lige hen til mig, så lige her, hvor jeg er lige nu. Kan I se mig? Har du lavet en båd? Du har lavet en båd? Hvad ligger der 8 sten i vandet? Ja. Judix, var du ikke på vej derhen for at hente det? Hvor? Det ligger lige der i landet, hvor I var i båden. Er vi enige om, nå, der hvor du var med båden. Vi er spawnet ud ved det her ocean. Det ved jeg faktisk nogenlunde godt, hvor det hænder. Har fundet det. Cheat! Er der et ocean? Der, ja, der, det her det er lidt det her, der er det mest ocean-agtige der. Jeg kan se noget kul, det tager jeg lige, guys. Ja. Er der et ocean monument, fordi så får vi masser af guld til eller golden apples? Det tror jeg ikke, der. Nå, jo. Ej, vil du seriøst også prøve at gøre dernede? Ej, det er nok lidt farligt. Det er lidt overkiller godt, skal jeg også sige. Ja. Skal jeg lige lave en furnace? Ja. Ja, så skaffer jeg lige, hvad hedder det, jeg tager lige det kul der derovre. Ja. Jeg har så bare F3 åbent sådan næsten hele tiden, så vi altid har koordinater. Er det ikke bare det, vi gør eller sådan noget? Vi kan bruge koordinater eller? Ja. Koordinater, det er smart. Ja. Det er del med smart. Okay, hvad kan jeg se der her? Jeg kan se Benjamin! Løb fra ham. Okay, jeg kan se Benjamin. Vi skal væk herfra, så. Ja. Okay. Jeg synes allerede, vi skal begynde at finde nogle oak-træer. Han har også set dig. Ja, jeg ved det. Ja, han kiggede over på mig. Peace, ja. Benji. En stak bøf. Yeah. Men der er jo det der gentleman's, eller hvad jeg siger. Ja, det er gentleman's agreement. Så vi skal bare væk herfra, så hurtigt vi kan. Ja, sådan sådan ikke. Vi har fra gentleman's agreement. Ja. Oh my god. Der er en ko. Der er flere køer. Min Minecraft lyder lav. Det er min også. Jeg har 15 kul, guys. Jeg kan få endnu mere. Jeg tager bare lige noget mere, som bare har en masse mere, så okay? Ja. Vi skal altså finde en oak skov, fordi vi skal have æbler. Ja, vi skal bare væk herfra nu. Ja, skal jeg tage ting? Jeg er på vej mod syd. Jeg skal bruge koordinater, for jeg er oppe på landet. Nå, jamen jeg skal rende ud til... Ja, okay. Okay, Benjamin og dem, de har altså bevæget sig ret langt, fordi minimum spread distance, den er altså på 300. Wow. Eller min X, den er 600, og min Z, den er 1100. Wow, du er sgu da langt væk for os, så. Jens, kan du huske hvor vi spawnede? Jens, det er altså dig, der er langt væk for os. Du skal bare løbe rundt, eller du skal løbe hen til det der lille sted, hvor vi startede. Nå, der er du. Ja, han løber rundt op i bjergene her. Gør han ikke? Benjamin er bare lige oppe bag bjergene. Nå. Jamen. Der er en lille rabbit. Hvor Grips er henne? Grip, hvor er du henne? Jamen løb mod syd. Ja, over mod sugarcane, sådan ikke også. Syd, det er den her vej, Jens. Vi skal altså jeg løb. Det er halvvejs dag nu. Det er halvvejs igennem dagen allerede. Jens. Ja. Det er det syd. Det der. Ja. Du må hellere komme ind på land. Der er ikke noget, der kan dræbe mig herude lige nu, tror jeg ikke. Nej, men det er ikke så meget at dræbe, det er mere, at vi skal skynde os lidt. Ja, der er en dark open forest, det er sjovt at gå ind i. Nej, men det er det tætteste, vi har på. Der er nogle få oak-træer derinde jo. Nå ja, man får altså også man får også æbler af dark oak. Jo, det kan man. Der er også en masse svampe, hvis vi også lige vil grab dem måske. Ja, til soups eventuelt. Ja, hvis vi ikke, vi løber nok ikke tør for mad, gør vi. Ej, jeg har rimelig meget, hvis det er. Jeg har 25 kul. I hvert fald. Okay. Ja. Er der egentlig nogen, der har sat timer til, eller skal vi bare gå efter, når det bliver morgen? Det kommer. Nej, der er timer til. Nå, okay, altså indbygget i server-ting. Ja, indbygget i hele maskinen. Det er nice. Jeg går forbi dig, jeg går ned og finder grip, okay? Okay. Grip, hvad du sagde, dine koordinater, de var? Nu er de X670Z1200. 100, du er næsten 200 blokke for os. Det er heller ikke særlig langt. Det er for langt næsten. Jeg kan se dig. Jeg kan ikke se dig. Jeg synes da lige, jeg så dit navn. Og så svandt det igen. Nå, det var nok bare en pixelfejl. Eller en anden en. Jeg har altså mistet noget liv af fall damage. No. Har du? Ja. Oh my. Og du har sgu da mistet meget liv. Sådan. Det er fucking fall damage. Ad. Den er ikke god. Jeg skal lige hurtigt lige tjekke noget, så stopper lige med at optage. Så skal det er helt fint. Stærkt, så må du få en af vores synsvinkler der. Det er ikke det, det er bare for jeg skal lige være... jeg tænkte nok. Hvad så? Min fraps, den har ikke opdaget, min mikrofon var i. Så jeg har ikke lige det første stykke med, men det er også okay. Okay. Du får bare en af vores lyd. Ja. Jeg kan tage lyden ind, hvis jeg bliver så kreativ. Ja, grip, jeg kan så ikke se dig. Jo, jeg kan se dig, grip. Jeg kan se dig. Pis. Jeg tog mere fall damage. Ej, nu skal du altså stoppe, mand. Jeg beklager. Og der er du. Hey. Jeg skal virkelig passe på, jeg er simpelthen dum til Minecraft, okay?
Okay, ikke, jeg har lige faldet sådan lidt her, altså, et af de store. Sted, vi er det her en cave eventuelt? Nej, det er ikke. Ja, men det, vi kan der ikke gøre noget ved. Kul. Er der nogen, der kan sige koordinater til, hvor der er nogen henne? 601.170. 601.170? Nej, 1.170. Ja. Okay, jeg kommer. For helvede, Grit. Jeg har tænkt, at vi mister noget hunger. Det er jeg heller ikke. Det er jeg heller ikke. Jeg kunne godt dø her i fall damage. Det kan jeg ikke. Jamen, jeg stinker virkelig til det her. Åh, oh, det var til på faldt. Der er sådan en bjerg her. Den er ikke god. Ja, det var jeg der. Kan se jeg kan se den, Julix. Jeg kan også se dig, Julix. Eller, det er bare vand. Jens, pas på, jeg kan høre en zombie lige her i nærheden. Jeg tror måske, han er nede i en grot lige her et sted. Ja, jeg har kun stensvær, eller træsvær. Så jeg har en stenøkse, men vi kan jo hurtigt lave... Der er flere grise her, hvis det er. Ja. Åh, der er en del oaktræ lige herhen. Bare pas på, at der ikke kommer noget og fucker mig fuldstændig op. Jeg kigger rundt omkring. Vi er helt ude ved worldborderen. Er vi det? Er vi? Ja, jeg kan i hvert fald se worldborderen. Vi har ikke worldborder, der bliver mindre eller sådan noget, vel? Nej, den bliver bare... Okay. Jeg er helt ude ved worldborderen nu. Men hvis der lever worldborder derude, gør man ikke? Nej, du kan nemlig ikke gå ud igennem worldborderen. Men man, er det ikke noget, man for eksempel placerer en båd derude, og så går i den, og så dør man? Det synes jeg, jo, på Minecraft. Du kan suffocate udenfor, hvad hedder det? Hvis du kommer helt uden for worldborderen, så suffocater du. Det var derfor The Mission, han døde til at starte med, han suffocated. Kasper, ikke Per, men den anden Kasper har mistet et hjerte. Hvor er I henne? Jeg kan slet ikke finde Minecraft. Eller nej, ikke hans YouTube-navn. I skulle meget gerne være den her vej. Hvad så? Kan du finde os, eller hvad? Jamen, jeg er på 600, 1.200. Jamen, vi er på 500... 540, 200. Og så 1.300. Ja, rip, skriver Benjamin. Kasper har mistet meget liv, altså Per. Wow. Det var bare... Det var ikke bare Jens, men det var ikke... Jeg tror lige, det var Julius. Wow, Per. Jeg kan se jer. Okay, man mister hunger. Jeg var lige ved at blive bange. Det var lidt farligt. Godt. Okay, jeg har fældet en del oaktræer, så der er måske en chance for, at vi får noget. Jeg har 32. Jeg er ret her, der er worldborder. Det er nok mig, tror jeg ikke det. Hvad? Nu, den første, der skal have et æble, er nok mig. Altså, du har ikke mistet nok liv til, jeg synes, du skal tage det, før vi går i kamp. Vi skal altså tage ned under jorden. Det er ved at blive nat. Plus, at det altså også er rimelig... Vi bliver ude indtil det er, altså der er godt med en, der begynder at lave en staircase ned, med mindre jeg ser den grotte her i nærheden. Det gør jeg. Okay, hvor er du henne? Jeg er lige ved sådan en grip. Har fundet. Jeg er lige ved sådan en grip. Jeg venter lige op og ser, om der kommer nogle æbler. Kan vi lave sådan et rum her, hvor jeg lige tætter furnace og sådan noget? Ja. Det er faktisk bedre, I gør jeg det. Jeg graver bare ind af siderne hernede. Det er farligt, jeg skal også bare lige ned. Jeg skal også bare lige ned under jorden. Okay. Jeg har fundet iron. Det er godt. Hvorfor siger du alting tre gange, mand? Undskyld. Det ved jeg ikke. Undskyld. Jeg skal lige lave en... Havde du kul? Ja, jeg har 25. Okay, læg det lige ind i ovnen her. Øjeblik, jeg skal lave en bedre pickaxe. Skal jeg lave en kiste til vores fællesstof? Bare... Hvis det er... I don't know. Pas på, at I ikke lige falder ned her. Der er lidt iron her nu. Ja. Der er faktisk okay meget iron. Tror I ikke, vi er ret okay i madsituationen? Jo, vi har masser af mad. Det er nat ovenpå nu. Ja. Det er næsten nat. Jeg har også læder. Topper har også mistet en del. Ja. Jeg har, hvad hedder det, jeg har 9 iron. Nice. Det er godt. Jeg kører en sæson, hvor jeg ikke vil miste noget liv, det lover jeg. Wanna see that happen? Der var lige en, der mistede liv, så det var Juul. Godt, det gør mig. Jeg kan huske... Sidst du vil se... Hallo, er der ikke nogen, der kan lave nogle torches? Jeg laver lige nogen. Jamen, jeg har givet det. Jeg har... Altså, hvis vi skal have et rum hernede, kig til tingene med hernede, så laver vi et rum længere nede med jorden her. Jo. Så vi går og mine lidt i løbet af natten. Okay. Skal vi ikke komme helt ud til. Jeg har også fundet kul lige her. Plus, vi må heller ikke... vi må ikke stream mine. Nej, ja. Vi må godt staircase mine. Ja. Ja, det er rigtigt. Den er ved at være færdig. Frame. Ja, kommer du ikke ned til mig? Jeg kan lige se det æble. Sådan der. Jeg skynder dig at tage dig, så kom ned til mig, så vi får blokket den der af. Ja. Jeg er på vej.
Skynd dig kommer ned, så blokker jeg dig. Bare nej, bare gå længere ned. Gå længere ned. Gå ned, så jeg skal nok blokke. Ja. Okay, der er et rum her, eller hvad? Ja, bare vi kan bare lave det her noget større. Hvad hedder det? Bare lige sæt en torch eller sådan et eller andet, så vi bare lige kan se noget. Gjort. Ja, placere nu. Oh. Husk, at der er friendly fire på. I know. Goody. Og Beak har mistet mere liv. Der hedder det her. Hov, ikke den. Der. Huh? Her, værsgo. Skal du have pickaxe tilbage? Ja, jeg vil meget gerne have den tilbage, så kan jeg mindet. Og dreng, jeg har masser af træ, hvis de mangler. Åh, prøv at se, hvor meget kød der er inde i furnace. Kan vi ikke få smeltet det iron barrels? Jo, jeg laver det i en furnace til. Har du noget sten? Jeg skal bare lige bruge 6 mere. Altså, jeg har her, det får bare dem, jeg lige har. Der er kul lige henover jer. Der er kul lige henover jer. Okay. Jamen, jeg har ikke nogen pickaxe. Nej, det kan jeg ikke lave. Jamen, jeg kan også bare lige lave en. Jeg har fået masser af sten nu. Hvis det er... Nå, tak. Vi skal faktisk bruge noget mere kul. Vi har ikke særlig meget. Der er lige henover, der er der noget. Ja, det tager jeg lige. Vi har fået en udmærket start, guys. Ah, det, ja, okay, det er sådan okay, synes jeg. Ja. Okay, drenge, bare lige sådan ikke op. For at man går ned i caves, så skal man have armor. Ja, det... Ja, lige præcis, fordi vi er trods alt på hard. Eller er I også på hard? Wow. Ja, jeg kan altså høre lava. Åh, oh, nej. Eller vent, det kan faktisk godt være godt. Jeg kan høre en zombie, og jeg kan høre lava. Jeg tror, zombie den er oppe på land. Jeg sætter lige en fejl. Prøv lige at komme herned og stille dig. Kan du ikke høre lava, hvis du bare stiller dig her? Vent lige lidt, jeg skal lige skrue op for sound. Heroverfra. Herinde fra væggen, hvor faklen er. Jeg kan høre lava her, hvor jeg også er. Herinde, hvor faklen er, eller et eller andet sted derindefra. Det kan jeg godt høre, jo. Jeg prøver at mine efter det. Vent lidt, okay, jeg skal... Okay, du er derovre, et eller andet sted mellem os starter lava, ved jeg ved, mand. Ja. Jeg skruer lige hurtigt op for de ting, som er vigtige. For eksempel hostile creatures, friendly, okay, det er lige meget. Jeg har fundet, der er en zombie herinde, der er en zombie herinde. Jeg har fundet en cave. Okay. I kan også have zombie i den der, jo, lige herinde bag. Jo, det kan jeg godt høre. Lige herinde bag, der er der en cave. Okay. Ja. Hvad er det, man skal skrue op for? Først skrue op for, hvis man skal høre lava og sådan noget. Er det blocks? Det ved jeg faktisk ikke. Ja, og det skal komme til disconnect. Okay. Hvordan kommer man til det? Jeg kan altså høre en zombie. Er det den samme? Sikkert. Det er... No. Hvor er caven henne? Den er her. Ja, skynd dig. Derfor jeg blevet den til igen. Ja, okay. Kom over til os, hvis det er. Nej, jeg har det fint lige her. Okay. Grip, er du... Jeg laver lige noget iron. Eller jeg laver lidt iron sword bare lige. Ja. Der kan rigtig der mother truckers. Okay, jeg kan se lavaen, og jeg kan se zombien. Ja, lavaen er lige ved siden af. Hvorfor er den egentlig lava så langt over? Det kan sagtens ske. Hvad hedder det? Durex. Ja. Jeg kommer ned og tager den ned. Jamen, jeg har lige slået den en gang med træsvær. Jeg synes altså, jeg har lagproblemer her. Du skal bare lige tage den øverste blok. Ja, yeah, I know. Kom her, zombie. Jeg graver ind i siden, fordi... Ja, grip. Du har grip. Lige ned under dig, der er der en cave. Okay. Så pas på med at grave straight down. Nå, dreng, hvis det er, så er der kul til i kisten. Ja, jeg har fået den. Den kommer over til dig nu. Jeg kan se den. Den kommer herover nu. Og du har iron sword. Ja, det var det, jeg sagde. Jeg lavede et iron sword. Jeg har lige sat en fakkel derinde. Jeg ved ikke helt. Skal vi prøve? Er du inde? Ja, du er inde. Okay. Ja, der er en vej derover, og der er en vej herover. Der er rigtig meget iron her, så det skal vi lige have fat i. Dreng, jeg laver lige en chestplate. Jeg blokker lige noget af alle de her gange af. Det gør jeg også lige. Og blok den derovre. Jeg blokker lige lavaen. Skal jeg ikke bare blokke lavaen? Den her er good. Der sker ikke noget her. Skal jeg ikke bare blokke lavaen, guys? Jo, gør det. Jo, men gør det, så vi kan tage det, hvis vi engang får brug for det. Ja. Du skal ikke sætte en blok oven. I know. Jeg har spillet rigtig meget, så jeg kan plære Minecraft på det sidste. Okay. Jeg tager noget af det iron der. Ja. Okay, jeg har sat rigeligt med torches rundt omkring. Det er godt. Vi er fuldt beskyttet her nu. Det skulle jeg mene. Dejlig jern. Der er mega meget iron lige her. Og kul også. Der er sådan en guys, her, kig. Ja, jeg ved det godt, det er mig, der har blokket den der. Nå, okay. Hvorfor der ikke lige kom nogen og tog os bagfra? Ja. Uhøj. Sådan der ikke lige kom nogen og tog os bagfra. Ja, sorry. Og det er rent faktisk, det er fedt, når man rent faktisk selv har været med i noget UHC nu. Ja, det er altid så hyggeligt. Det er også mit første sådan rigtig UHC, jeg selv er med i, hvor jeg ikke bare laver det for folk. Ja. Lange, har I spist noget endnu? Nej, ikke endnu. Nej, men jeg har mistet næsten 2,5
hunger. Jeg har mistet 3. Det er så ikke så meget det, jeg synes bare det er lidt mærkeligt, der er ikke, jeg ikke mistet, eller jeg har ikke mistet hunger endnu. Jamen har du overhovedet fordi, ikke sprintet? Hvis du ikke, ej, overhovedet ikke har sprintet, så hvis du overhovedet ikke har sprintet, mister du ikke hunger, hvis du har set. Nej, ikke særlig meget, det er meget, meget Frank, jeg laver lige en chest plate. Så har du også sejlet båd og sådan noget, der mister man ikke hunger. Jeg har 5 iron. Ja. Jeg har 1 og så 23 kul. Vi kan lige skal begynde. Ben Duck har også mistet noget liv nu. Jens, bare til den her chest plate. Hov. Sådan der. Jo, ja, der, tak. Skal jeg lige stikke hovedet op og se, hvor langt vi er på... Jamen altså, når det er en ny episode, så er det vel dag, er det ikke? Næsten dag. Ja, så jeg tror ikke, du behøver sådan... Må jeg lave en iron pickaxe? Ja. Det synes jeg godt, du må. Tak, det er bare så, der er en af os, der har det i hvert fald. Drenge, jeg har lige sat en enkelt ovn hernede i startergården, som vi ikke behøver så gå hele vejen op altid. Okay, ja. Jens, kan du huske den der vej, du blokkede af? Ja. Ja, den er good to go. Der er ikke noget. Okay, derinde. Fantastisk. Så det er en ret bitte cave eller hvad? Ja. Ja, der er faktisk ikke mere. Ja, det må Panda vide. Er den det? Ja. Okay, jeg begynder bare med at stærke case lidt mere ned. Okay, du. Mine frames, de er så ikke helt gode hele tiden. Det er mine altså heller ikke lige hele tiden. Jeg i de her grotter her, der kører jeg bare smooth 60. Jeg kører også bare smooth 60, 62 lige pt. Altså jeg har sat den til 60. Gange, så går den lige ned på 30, de lille stykke syd, og så går den op på 60 igen. Jeg har lige taget noget mad og spist nu, okay? Okay. Okay. Oh my god. Bare lige sådan, jeg ikke mister noget liv, for jeg sådan, jeg kunne godt glemme at spise, og så bare dø. Dø og hunger. Når vi har sådan en stack kød, eller sådan... Jeg har taget 16 kød derovre. Okay. Det er helt fint. Jeg har 14 på mig. 13 nu, fordi at... Ja, jeg har lige spist. Det kunne jeg høre. Yes. Jeg ved, at du smasker sådan en geodex. Det må jeg undskylde, jeg har ikke rigtig lært, hvordan man holder bordskik. Der er ikke noget her i hvert fald. Der er du gået 20 minutter. Det var hyggeligt. Det var den første episode. Så vi ses lige om lidt. Vi ses i næste episode. Ja.